I asfaltindustrien arbejder vi med at gøre hverdagen lidt bedre for os alle. Vi gør en forskel med nye og bedre veje, og ikke mindst klimavenlige løsninger. Asfalt er produceret af naturprodukter, og vi udvikler nye belægninger, der bortleder vand, reducerer støj og ikke mindst rullemodstand. Lav rullemodstand giver nemlig mindre CO2-udledning. Du kan være med til at gøre en forskel ved at forske i nye miljø- og klimavenlige løsninger. Du kan løse opgaver i administrationen, der lægger grundlaget for vores arbejde ude i landet. Eller du kan være derude, hvor det hele sker. Der, hvor arbejdet bliver synligt, og du sætter dit aftryk på Danmark. Uddannelsen som vejasfaltør tager 2 år, og du får løn under hele uddannelsen.